For nu læser den, og så filmer vi! Så vil vi udlove dem til nogen. Hvis man skriver en sang, hvor der er nogle to ord, der skal være med. Tag lidt kasse og lidt bag. Håb og kasse. Håb så på det bedste. Så vender man kasse håb med hjem, ligegyldigt hvor man kommer fra. Brug det både dag og nat. Giv det til de næste. Håbet vokser lysegrønt. Det kunne være virkelig skønt. For nu læser den, og så filmer vi! Hvis vi hjem kunne tage håbet alle dage. Hvad er det, du spørger mig om? Hvad siger du? Hvad er det, du spørger mig om? Nu? Ja, lige nu. Jeg forstår heller ikke spørgsmålet. Nej, jeg spurgte engang. For nu læser den, og så filmer vi! Jo, jeg spurgte, hvad er det vanlige lavet derinde? Nå, hvad vil det nu? Ja. Der spillede bare lidt. Hvorfor filmer du? Det ved jeg ikke, hvornår var det? Jeg var inde i salen og råbte rock and roll. Kan ikke lige stoppe op til? Kæft, de er dumme. Det er ikke sjovt, at skal op. Ja, meningen med livet, set i bakspejl, den vandt LTC tegnekonkurrencen. Hvad siger du? Yes. Hvor mange gange går du over det der? Altså hun vil jo selv. Jeg er også læge. Да нет, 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 я не хочу.